Så er vi kommet ind i 2024. Vi skal til at tage hul på en ny strategiperiode her på Det Blå Gymnasium, og det gør naturligt, at vi kigger tilbage på den strategiperiode, vi har haft de sidste 5 år. I 2018 der dannede vi Tønder Handelsskoles Venner. I 2019 der byggede vi en multibane med støtte fra lokale fonde. I 2020 og 2021 havde vi fokus på den indvendige del af skolen, etablerede områder til læring og til gruppearbejde med masse loungemøbler. Vi etablerede et gamerlokale. I 2022 der etablerede vi en paddlebane. I 2023 der igangsatte vi byggerierne både af vores amfibane og vores nye hal. Begge dele står færdige både i forår og sommer 2024. I januar 2024 er det endelig vedtaget, at vi kan gå i gang med at bygge campuskollegiet, og det står færdigt i 2025. Nu tager vi hul på vores nye strategiperiode på Det Blå Gymnasium fra 2024 til 2028, og vi har en masse nye spændende tiltag i støbeskeen. Så følg med hos os. Vi ses på Det Blå Gymnasium.